Hvad så, Gørs? Velkommen til... men jeg skal lige gå en gang. Det gør også en rigtig god idé. Og så skal jeg lige gøre sådan her. Bum. Hold da kæft. Så har vi ikke haft dem i gang. Hvorfor er jeg alene allerede? Ja, fordi du er langsom. God timing. God timing. Når vi snakker om, hvordan vi skal have startet videoen. Ja. Vi har lige startet op og lært at bruge. Okay. Bollet for sygt. Boller for kobær. Var der ikke en lige der? Ja, det bliver du. Nej. Knipper alle og alt. Hvad der har en puls. Og det gør jeg nu. Ikke en her. Eller ikke en her. Tjekker her. Ikke en der. Heller ikke en der. Heller ikke en der. Der. Nej. Der. Den er lost base. Der. Der. Og der. Let's go. Nej. Dårlig. Okay. Nice try. Ja. Yeah. Fuck, thanks. Hvad er det, hvor du bare er god, Christian? Hvor er det for en lort? Hvad sagde han? Jeg har ingen idé om, hvad fuck ham der sagde. Tror jeg, han er rød eller? Hvad er det, fuck jeg snakker om? Nej, jeg ved, jeg dør nok. Fuck! Nej, det er ham der, der er så god. Hvor er det gode, vi kan gå for mig. Nå, det var altså for godt. Oh. Jeg skal have min kaffe. Åh ja, god idé. Jeg ved ikke, hvorfor den er så sød. Jeg vil lige kaffe. Jeg ved ikke, tror jeg. Okay, jeg er lort. Ja, det. Det var lidt lort. Jeg er pinlig berørt på din vej. Okay. Sindssygt. Det var dem 2 sekunder. Hvad sagde jeg? Behind you. Nice good job. One more long. Long. Behind you. Nice try, man. Det var godt nok. Nu bruger vi brugt her place, men han havde... Ja, det var det godt nok, faktisk. Hold da helt kæft. Ej, det er sendt, jeg har rundt 24. Bare... Save den! Save den! Jeg skulle til at sige, når man er 10, okay? Ja, det kan du også. Jeg rød, du har ret. Jeg skulle også snore lidt med den. Som en fidget-spiller. Ja, det er mig, når jeg er blå, haha. Haha, jeg er orange. And you know. Very nice. Tak for bomben. Good shot, Pushy. Oh, too low. Damn it. Aw, oh, fuck. Det var ikke så god. Ej, det var lidt lort. Yeah. Sukker blært. Hvad er det for nago? Ej, hvor er det? Hvorfor er din pink? Hvor er den klammer intensiv? Og hvorfor? Okay. Hvorfor skød han ikke? Han så intet, han var bare fast lort lidt. Så var han sådan en hjort i forløb. Han var helt frossen bare. Ja, han har været forberedt sig på det. Jeg ved egentlig ikke, hvorfor vi skulle spille Mirage. Det er rigtigt, ja. Det er godt lige. Var det ikke fordi, du lavede serveren i går egentlig? Jo, det tror jeg. Nej, jeg gider ikke det der. Fordi fra jeg er lort. Saver den. Du var igennem her. Skal vi op mod short måske? Au. Haha, bitch. Nice. Sindssygt. Junk. Come on, push it. Nej, der kommer en. What the fuck? Oh. Nej.
CT. Nej, var ikke CT. CT, siger du. Hold da kæft, man. Så skal der lige skrue den næste. Nej, det var noget en arbejder der. Er der... Ja, det gjorde du. Pis. Du pækker der. Ja, jeg køber bare. Jeg havde masser af penge efter de der to IQ-runder. Undskyld her, jeg er så god. Undskyld mig, men jeg havde penge. Stikbold. Au. Ej, jeg ramte ikke. Short pushing guys, what the fuck? Mid. One short. Ej. Ham må jeg sgu da have ramt. Ej, goddammit, for min lige bollet. Det var altså virkelig. Det var sgu ikke lige, som jeg havde regnet med. Vi blev raw dog, dude. Holy shit. Smoke. De er også meget gode til også at rushe, synes jeg. Ja, det synes jeg. De er meget bedre end os. Det er lidt mærkeligt, ja. Meget, meget bedre. Gennem vi har skiftet rolle, ved jeg lige. Oh fuck. Cut me, city. Oh. Oh, ah, der. Backside. Ah, fuck. De står seriøst nogle mærkeligste steder, seriøst. Det synes jeg. De står virkelig underligt. Nej. Jeg ved ikke, sorry, jeg kiggede ned i min telefon. Det var derfor, at de var væk. Nå, for fanden. Nej, min oplader. Jeg har købt noget. Jeg køber den, at jeg føler den. Gør det. Okay. Føl den. Følg den. Og så. Ja, vil du også føle på den? Jeg vil gerne. Jeg vil helst ikke føle den noget som helst. Åh, du er... Shit. Jeg håber, du bliver skudt i den næste. Åh, min! Gå væk! Giv mig! Okay. Giv mig! Min, gå væk! Det er fint. Hvad var det? Hvad var det der? Hey, det var mig. Hvad gør der? Ja, lige så ud. Yes. Hvad sker der, mand? Jeg er bare den bedste. Åh, Christian, jeg har en neonior. Du bare genianior? Er det det, du har? Ja, en neonior. Den her. Nå, den der neonøj. Ja, neonøj. Ja, okay, neonøj. Okay. Neonior. Jeg ved ikke, det er svært at sige. Okay. Sæt. Shot. Jeg ser ham ikke. For fuck's sake. Åh, oh, fuck, et chok jeg fik. Åh, oh, det kunne man se på optagelsen. Skulle du reload med den der? Oh my god, nice eight. Nå ja. Jeg kunne godt se, det var sådan lidt... det var sådan, ja. Jeg gik frem og havde to skolemagasiner. Klik, klik. Jeg var, nå. Rip. Og jeg sidder bare og tænker sådan lidt, hvordan tager du den der våben med krimmet? Ja.
ikke så godt. Så godt. Og hey, nu vil du høre noget, jeg får på. Det er min. Det er min ting. Det er min ting. Jeg ved ikke, hvorfor, men jeg ved det. Det er min ting. Fanden. Til min ting i hvert fald nu. Det er min ting. Jeg gør lige sådan her. Det gider jeg ikke lege med. Der, det gør du. Nu skal vi lige have lavet for en gang skyld her, ikke? Ja, god idé. Åh, fuck dig, din kælde. Jeg går B. Jeg er B. Er du B, B? Ja, B er clear. I'm planting B. Tidig. Ja. Han siger. Ah, fuck. En ramt for 51. Og der er også en short, der er ramt. Det var B. Fuck C. Det her, det er ham med CT. Fuck. Det er ikke en. Kommer det lige begge to og sådan... Dammit! Dammit! Dammit, dammit, dammit! Kom nu, Pansom, vi skal gøre det! Vi er gode! Nej. Det er faktisk ikke. Det går okay, det går meget, det går meget. Jeg ved ikke. Jeg giver ikke hånden, og så... Hvad er mig gro med den? Du kan også prøve at tage min AV, for jeg dør med den nu. Nej. Jo, du er faktisk. Nej, det gør sgu ikke engang. Pis. Men der er to B. Men der... Nej. Oh. Jeg tror, de pusher her. Ej, du ser stjerner fra mine øjne, fordi jeg nøs så hårdt. Åh, det er så nice. Jeg elsker sådan noget. Det er fedt. Jeg er lort. Jeg er lort. Ja. Oh, jeg ved ikke, hvor de er henne. Jeg lægger lige... Jeg går... Jeg går... Lad os gå B, hurtigt. Gå B? Okay. Ja. Prøv jo. Prøv. Åh, han bollede mig. Jeg blev lidt bollet. God stukker der. Hvad? Og så skriver jeg en anden stukker der. Heldigvis, så kan vi se sådan der på det, at de er dårlige som T'er. Ja. Det tror jeg, de er, fordi de kan ikke finde ud af at rushe på den her side her. Det tror jeg på. Well, det er lige meget, hvis de vinder 14 runder ud af 15 i starten. Skal vi være så? Kan man se. Du er realistisk. Ej, jeg er realistisk. Det er et fantaseringspis, du har gang af. Undskyld, var den der? Nå. Ja, du var ikke rent der med flash, men jeg var rent der med smoke i stedet for, ikke? Der var faktisk nogen med den. Var det det? Ja. Jeg kan faktisk ikke se nogen. Står en dog. Giv op. Nej. Vi har mistet en. Det ved du. Du har ramt dem derinde. Kom, jeg skal gå af. Ja, vi prøver at gå dem anden vej igennem. Der er en her med. Fuck!
Skype. What, mand? Hvad sker der? Yeah. Hvad fuck? Okay. Det går jo rigtig godt til sted. Jo. Prøv, jeg vil gerne debank. Og det er lige nu, så vi surrender ikke. Ej, nej, det gør vi ikke. Jeg overvejede, men så... Nej, gider du stoppe det der? Bare defuse. Ja. Oh. Gør det igen, please gør det igen. Nå. Skidt. Det er helt forkert skrevet. Ja, ved I hvad? Okay, jeg køber AV godt. Bare pas ind. Jeg skal prøve at lade nogen ned. Fuck dig. Ups. Jeg har en... Jeg kan dræbe på to gange. Uden at blive kigget. Tror jeg, jeg gør. Jeg kan sige, at jeg blev kigget to gange. Uden at det koster mig noget. Eller, jeg så... Så hvis jeg på et tidspunkt mangler et våben, så kan jeg bare plukke det i hovedet. Ret smart. Det kan være, at jeg kan overtale holdet. Til en runde til dræber den ene der to gange, så er næste runde til dræber de andre to gange. Så kan du dø i sådan 8 runder i streger, uden det bliver kigget. Det er sgu da meget smart, synes du, ikke? Ja. Jeg bare... Og så kunne jeg også de-rank nemmere. Fordi så var minus 2 kills. Det er en win-win-win-win. Og jeg skulle have sagt til dig, at der var to AV'er. Jeg står faktisk glod for mig, mand. Jeg synes godt nok, de er lidt Lidt meget bedre end os. Det var ekstremt ringeligt. Jeg synes bare, de spiller meget anderledes. Der er no way, at han ikke dør på det der. Han er ramt for 81. Ej, men altså... Why mad, bro? Oh. Jeg er mere tiltet, man. Tilte, tilte. Jeg må B, B, jeg klæder lige nu. One shot, den lige i hovedet. Ja, det var tæt. Landing B. Not shot, not shot. B. Okay. Han går short. Åh, kom her. Hvor er han? Han er midt. Tunnel. Tunnel går ind. Tunnel. Skal bare pre-fire. Sindssygt. Hey, så man er det. Let's fucking go about it. Sælger han, hvad snakker han om? Jeg var sikker. Ja, det er ikke fordi, jeg ikke, han snakker om. For sjov skyld går ind og dræber mig selv med en bombe, altså. Nej, altså... Lad mig lige... Altså, han kan slet ikke mene, at han ikke har penge. Ikke har penge. Jeg er lige vundet over andre bombe. Ej, men altså, jeg når dem. Stik bold. Åh, pis. Hov, hvad? Hov, hvad var det? Hov. Der er ikke en flash. Ej, det var det godt nok, ikke? Åh, oh, jeg b-hoppede næsten. What the fuck? Der er en der med. Rip. Nej, jeg spiller fri. Ja, lad os gøre det. hvad? Altså, der er nogle af dem her, der spiller
meget mærkeligt, synes jeg. Det synes jeg. Jeg er gået lidt i sin. Altså, hvem står der som CT? Måske mig? Ja, han er virkelig irriterende. Det er et mærkeligt sted at stå. Jeg tog måske lige smøge eller et eller andet. Christian, jeg blev knippet terminal af. Fucking United States Kingdom søger. Orange, mid pushing. Okay. Se jeg nu, og så dør jeg alligevel. Pas på, du ikke bliver sammen af. Åh, den... Fucking timing, mand. Jeg bliver sindssyg. Okay. Er det ikke sidste runde nu? Jo, det er det. Okay, vi prøver lige at pick med igen, selvom jeg er forfærdeligt dårlig til det. Og de piker hver gang to samtidig. Ja, det gør det nemlig. Det er det pisse svært. Yes! Sindssygt. Nice. Så er der ikke mere. Oh, nej, jeg måtte... Jeg slog ikke lige noget endnu. Hader ham. Det er det der fucking blå skin. Hvorfor fuck dig, at du køber din egen AV, når du havde min i forhånden, din kæde? Er det? Hvor er du ond? Jeg døde dig med den. Nå, ja, det gjorde du. Jeg husker hun bare så dårligt. Mit. CT. Jeg går og planter den B. Nå, okay. Yeah. Hey, vi vandt sådan her, så Fik der tre runder? Kom ikke. Nej, det skal du lade være med at sige sådan noget der. Det var røven. Ja, yeah, no. Kom. Maybe, never say never. Never say never. Ej, god lov. Ej, det er sindssygt at tænke på, hvor meget det... Ej, jeg har 666 kills. 666. Mm-hmm. Jeg vil ikke have et kill mere med den her. Jeg går efter knife i stedet for at få noget af. Med din USP? Ja. Kan jeg nok der stedet for? Nej. Jeg har en kill confirmed 666. Kom over, det er sejt. 666. Lad os byt med mig, byt med mig, byt med mig. Nej, det er rigtigt, ja. Godt, det gør vi hver runde. Ja. Det giver det samme. Oh, med. One mid hit for det free. Ja, blad. Jeg kan ikke snakke. Go fuck yourself. Yay. Ah! Ja, nej, to mere. Åh, tre mere. Shit. Ja, tre mere, der snakker jeg også. Ikke bag. Ej, den der pøsses. Nej. Ej, det kan ikke okay. These. D-rank. These. These. Jeg vil gerne lige vide, hvordan fanden de spiller på deres hold. Jeg overvejer virkelig at downloade den her runde her, for at se, hvordan fanden de spiller det. Ja, de spiller jeg godt. Jeg vil meget gerne høre, om de snakker. Ja, det tror jeg virkelig, de gør. Det tror jeg også. Jeg tror, der er rigtig meget kommunikation. Clear us A, maybe. Ej, no shit, you genius. Og så, hvorfor mobber jeg altid dig i online-chatten? Jeg ved det ikke. Det var sådan en kæmpe hater. Ja, jeg er lidt en hater. Kæmpe hater, mand. Fuck dig. Fuck. GG. Ja. Ej, men altså. Jeg er da glad for. Yeah, you're right. Lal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 
men altså... Hvad sker der? YOLO. Jeg tror aldrig, jeg har haft sådan en dårlig runde på Dust. Ja, oh. Yeah, let's just all rush long. Granat, granat. Granat, det har jeg ikke engang. Jeg har okay. Kun en flash. Jeg købte en decoy grenade. Decoy grenade. Go, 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 go.
Jeg kan ikke se noget. Woo. Jeg har opfordret mig selv. Sindssygt. Det hjalp. Eller... Det håber jeg. Min offring, ja, det går lige, jeg er to tilbage. Go die quickly. Rest in peace. Mit. Han nakker mig også i løb ham der, jeg ved ikke helt om den er legit for hvad er det. Uff. Uff. Hvor har skrevet det jo? Jeg sagde den hils. Skal jeg nok? Jeg har et subæk. Åh nej, jeg når ikke køb. Åh! Og jeg er også lidt bigget faktisk. Anti. Ja, det er... Der er alligevel ikke nogen B. Jeg går bare B, og så håber jeg på. Jeg har bumpen midt. Ja, så. Og jeg rendte ham ikke ham der. Det synes jeg er meget imponerende. Sindssygt bro, og den sidste er short. Ja, det er godt. Short med no HP. Han har bumpen. Ja. That was no chance. No chance. Seriøst, den her video tog 27 minutter. Yay, yeah, fearless, that means I'm the best player, yo. Jo, den der 27 minutter. Jamen, så kan du kalde den quick round. Quick match. Quick match. How to play competitive in under 30 minutes. Under 30 minutes. Life hack. Life hacks. Works every time. Ej, vi dit ranket, ikke? Nej, det er fucking irriterende, hvor vi skal tage det til. Jeg tror, jeg virkelig også finder ja, sig. Ja, vi har tabt 3 i træk. Ja. Ej, det er lort. Ej. Det er virkelig, jo. Det er forfærdeligt. Det er lort. Ja, men vil du så vente med at åbne kassen til en anden video? Ja, det tror jeg, fordi at, vi starter også lidt mærkeligt. Så jeg tror, vi tager af på den der video her. Og sige, det var det game. Rap mig. Du har sikkert et part 1 til at lave en part 2. Ja, vi laver en part 2. Og så håber vi i hvert fald på det bedste, og det bliver bedre. Så hej hej. Så må ryggen komme i dag.